Halløjse allesammen. I dag der tager jeg et kig på et gammelt PC-spil, der hedder Ormespillet. Det er et spil fra 1988. Der findes også en engelsk udgave, der hedder Worm Game, men de minder utrolig meget om hinanden. Lige hvorfor den her, den er ikke engang sådan rigtig oversat til dansk, sådan ser det ud til, men nok om det. Det er et rigtig klassisk snakespil, det her, hvor vi kan sætte hastigheden op og ned, og vi kan lege med farverne, og vi kan sætte nogle vægge på, og sådan lidt at være herude i menuen. Men ellers er det faktisk ikke så meget mere, så det er faktisk bare at komme i gang. Og så er spillet skudt i gang her. Der er sikkert nogen af jer, der kan huske spillet. Jeg kan i hvert fald huske spillet, for da jeg selv var knægt. Det blev spillet utrolig meget i familien, og det er faktisk et af de bedre snakespil, hvad jeg selv lige synes af. Det er selvfølgelig afhængig af, hvad hastighed man kører spillet i, så er det jo forskelligt, hvor svært det er. Nu kører jeg her det på speed 9, men det kan faktisk køre så hurtigt, så det er fuldstændig umuligt at følge med. Men nu prøver vi lige at se, hvordan det går her. Så vi kan lave noget high score. Ja, så er vi på 1120 point. Det går meget fint. Lige ved, jeg tror, hastigheden her, det går lige hurtigt nok til... Jeg tror, vi kommer alt for langt, men... Nu må vi se. Ja. Og var den der? Nej! Nå, øv. Jamen, det var da en førsteplads her i første omgang. Nu kan jeg ikke lige huske, hvor det skal stå, for det går hurtigt langsomt. Nu prøver lige 25 her for at se. Ja, det er så det må være det mest langsomme, tænker jeg. Det er det selv at være med til det her. Kan vide, om man egentlig får flere point, jo hurtigere det kører. Eller om det er bare det samme. Hvis vi får, hvad får man? Er det 50 point, hver gang man tager osten? Det må da være en ost. Firkant ost. Ja, 50 point. Ah! Kan vi snige os ind her? Ja, kan vi komme ud? Ej! Nå, lad os prøve at give det enormt lidt med gas og se hvordan det går. 5! Så er der skrald på. Hold da kæft. Og det har jeg fundet ud af, når man sådan tager osten, der er sådan et, hvad kan man kalde, der er ligesom en pause eller sådan en form for lag. Så man skal sætte ned med hurtigt, når man lige får fat i osten der. Der er lige sådan en splitsekund, hvor man ikke rigtig kan gøre noget. Hvad får man egentlig her hver gang? Nå, så var den væk. Satan så. Nå, nu bliver vi kold høren. Nu prøver vi 1. Det må det hurtigste. For. Satan. det går sgu lige hurtigt nok, det her. Yeah, nej. Og der får man så også 100... man får noget flere point, men det går sgu for hurtigt. Ja. Nå, nu tager vi også et seriøst spil her. Godt ned i hastighed. Det kan ikke blive langsommere, og så har vi taget væk på. Jeg kan selv huske dengang jeg var lille, der det var sjovt, at man kunne lige snige imellem de der små åbninger i hjørnerne der. Det kan godt lade sig gøre. Ja. Det kan I nu. Nå, fik vi ikke lige fat i den der, men... Det er et rigtig lille hyggespil, det her. Det er sjovt, nogle gange så får man flere point end andre. Jeg ved, at man får flere point for hver gang, der går, måske. 316. Hvad kommer vi på her? 382. Nu er jeg simpelthen så dårlig til hovedregning, så det bliver lige en anden dag. 3,48. Nej, 4,48. 514. 580. Ja, det kører nu. Ah! Ej, det satte mig også elendigt, det der. Nå. 4 point mindre end Niels. Det var ærgerligt. Nå, vi lægger hårdt ud igen. Nu fandt han det lige ud, man kunne få lyd på, når man fanger osten der, så det er jo helt fantastisk. En tree! Ja. Nej, så kan man lige komme igennem sin egen hale der. 826 er vi på nu. 1000! Nu kører det, det kan jeg mærke. Det var lige tæt nok det der. Så tager vi lige bagom her. Sådan. 1360. Burde næsten lave en lille konkurrence ud af det her. Spillet kan I forresten download. Jeg smider lige et link hernede i beskrivelsen, så kan I se, hvor I kan hente det henne. Hvis I har lyst til at prøve det, og det kører jeg i DOSBox. Det er egentlig ret nemt. Man trækker bare den der EXE-fil direkte over i DOSBox. Time out! Så er det fordi, jeg satte tid på, eller sådan noget. Nå. Ja. Men det var da i hvert fald victorious, det der.
Som jeg nævnte tidligere, så var der også en engelsk udgave. Ikke at, altså, den anden den er egentlig også engelsk. Det eneste forskel er bare, der står Worm Game og Ormspillet, men nok om det. Som I kan se her, så er det samme interface. Fuldstændig det samme spil. Men noget, jeg ikke viste før, det er de forskellige farver, man kan tage i spillet. Det her, det er sådan en grøn. Der er vist, jeg tror, det er to eller tre farvekombinationer, man kan vælge imellem. Der er et grøn baggrund og gul ost. Det giver måske lidt mere mening. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg bedst kan lide den blå, men ja, sådan det. Og man så spiller det samme, så det, ja, det er jo som man selv lige lyster. $9.42 1088. Jeg går hurtigt nu. Ah, 15 tror jeg. Ah, man får altså flere og flere point for hver gang man får fat i Weston. Ja. Nå, fjerde plads. Og Sofie, der er bedre end os. Det var egentlig det for den her lille video der. Det var jo bare lige så et ganske kort tilbageblik på faktisk et rigtig godt spil, synes jeg. Og som sagt, har I lyst til at prøve det selv, så kan I downloade det her ved at lige kigge i beskrivelsen herunder. Så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med. Og vi ses næste gang. Husk at give et like og subscribe her på kanalen.